Jamen, jeg hedder Christian Kloster, og til daglig så underviser jeg her på Landbrugsskolen Sjælland. Jamen, jeg hedder Rasmus Jæger, og jeg underviser her på Landbrugsskolen Sjælland i Høng. Personligt synes jeg egentlig, det er et rigtig lækkert produkt. Personligt så synes jeg, at det er en super god idé. Det er vældig fint til, altså imod støv og skidt og møg, så ikke vi får det ind i vores systemer. Så synes jeg, at farvekombinationen, altså det her med, at man kan vælge forskellige farver, det gør det også super meget nemmere for os. Og det her med, at der er plus og minus på, sådan så vi kan have lidt mere overblik over, hvordan at slangerne de skal sidde på traktoren. Eleverne synes, for det første så ser det lidt fancy ud, synes de. Og for det andet så siger de også, at det er nemmere for dem ligesom at montere det her system. Og det her med, at man ikke skal ud af traktoren rigtig mange gange og bytte om på slangerne, fordi det ikke sidder rigtigt til en og sådan noget. Jeg synes de jo også, at det her med, at man ikke behøver at skal tørre af, altså man behøver ikke at skal have en klud med ud hver gang og skal tørre de her koblinger. Man kan egentlig bare trykke dem i. Det er også rigtig rart, at man ikke skal have en klud med hver gang. Så er det hurtigere, og det er nemmere, og man har et godt greb på de her håndtag frem for de gamle koblinger og på slangerne. Så det er positivt fra elevernes side, og det gør selve undervisningen og arbejdsgangen ude på gården væsentligt nemmere for alle parter. Vi kan varmt anbefale, at de steder, hvor man er rigtig mange mennesker, eller har mange elever, eller generelt bare elever, at man kører et system, og det system, det kan HydroSafe levere, det kunne de i hvert fald til os, hvor vi har det samme på alle redskaberne. Et godt, solidt håndtag med den her støvabsorberende hætte, og det gør jo, at vi hver evig eneste gang får sat hydraulikslangerne i de rigtige steder, og det gør det noget nemmere for mig og Rasmus, når vi skal undervise, at vi ligesom kan sige til eleverne, hvis de har nogle spørgsmål og ikke kan forstå, hvorfor at redskabet ikke virker, jamen prøv lige at hive i det blå håndtag, fordi at det ved vi, det er der, at ploven altid vender, eller i det grønne for den sags skyld. Ja, jamen jeg er meget enig. Det er et rigtig godt system, især til landbrug, hvor man har elever, hvor at ting oftest går rigtig stærkt. Det gør det jo oftest ude i landbruget. Der er det rigtig smart med de her farvekombinationer, så man er sikker på at få sat slangerne rigtigt. Og her på skolen, der gør det i hvert fald noget nemmere at undervise for os to. Som du selv siger, at det her med, at hvis der er en fejl derude, jamen så ved vi, at det blå håndtag, det er altså der, ploven den vender over. Så prøv lige en gang at få byttet om på slangerne, så de sidder rigtigt. Det gør det i hvert fald helt vildt meget nemmere med det her HydroSafe. Yes. Pissegodt. Fedt.